Hej YouTube. I dag der skal vi lave harddisken på computeren til to dele, så vi kan have to styresystemer. Det vil sige for eksempel Windows 7 og Windows 8 på den ene. Så vi starter med at downloade det her. Linket til den her hjemmeside, det ligger ind under YouTube-videoen. Så I ikke behøver at taste en lang hjemmeside ind. Men klikker på download her. Og så tager vi home-versionen. Den er nemlig gratis, så det er perfekt. Så download now. Og så skulle den meget gerne gå i gang med at downloade lige om lidt. Ja, der kom den. Det tager lidt tid at få downloadet den. Yes. Sådan der. Så åbner vi den og klikker køre. Så klikker vi ja der. Så kommer den ind i en installationsguide, hvor vi bare klikker næste. Og så skal vi lige acceptere det der. Næste og næste. Ja, det er også fint. Næste. Og create a desktop icon. Den skal jeg selvfølgelig krydse af ved. Og så næste. Install. Og så bare klik ja til, at den åbner lige nu. Og så finish. Kan vi lige lukke den her ned. Så åbner det op der. Partition Wizard 7. Ja. Der kan du så se, at jeg har åbenbart flere harddisker, end jeg troede. Ja, den der tager lige ud. Jeg har den der backup build, det der var min Windows 7, den kører på lige nu. Og så har jeg så en, som jeg ikke rigtig kan bruge til noget. Og så en med noget backup til, hvis jeg skulle få lyst til at formatere min computer og lægge det samme Windows 7 på igen. Men vi tager så og vi tager så fat i den der hedder backup build. Den hedder garanteret noget andet på jeres computer, men den hedder backup build på min. Det er altid den største, I skal pille ved. Og der kan man så se, at jeg bruger 250 GB af den, og der er 334 fri fra det. Nej, som jeg ikke bruger. Så hvis nu vi tager og remove resize på den, og så send den lidt ned. Ja, det er fint dernede til. Og så OK. Så får vi lige pludselig en mere der. Den skal vi så create der. Den kan vi kalde, nu vil jeg have Windows 8 på den i morgen, så Windows 8. Yes. Og så klikker vi OK der. Og så er det egentlig bare at klikke apply. Og så yes der, og I skal lige huske, at inden at I gør det her, så skal I selvfølgelig være en god idé at tage en backup af alle jeres ting. Fordi det kan godt være, at der er noget, der rører væk. Men I kan klikke yes her, hvis I har gjort det. Det har jeg nemlig gjort. Så det gør jeg bare. Og der skal han så restart, så det gør jeg lige, og så kommer jeg tilbage til jer bagefter. Hej. Så jeg kan starte computeren, så jeg kan lige gå ind i stiftfinderen og se, om den ikke godt nok har lavet det rigtigt. Gå ind i computer, og det har den. Der var det der 134, som vi satte den til at lægge over på en anden partition. Så kan vi også lige gå ind i Partition Wizard igen og se, at den godt nok har lavet den.
Så kan jeg også kigge på nogle af de andre muligheder, der er i Partition Wizard. Øh, ja, der kan man for eksempel delete en partition, det vil sige den der Windows 8, for eksempel, den kan vi delete deroppe. Så kan vi formatere den. Det er ikke nødvendigt på Windows 8, fordi der er, på den der hedder Windows 8, fordi der er ikke noget på den. Men på den der hedder Packard Bell for eksempel, der kan vi slette det hele. Det sletter så også Windows 7, altså selve systemet, så det skal I nok ikke lege med på den partition, som jeg arbejder på lige nu. Men I kan også se herude, at det er den, der hedder System. Så er der en, der hedder Copy. Det vil sige, I kan tage den der, så copy, og så vælge den der for eksempel, hvis I vil have den derovre på label. Det vil sige, der kan I gå ind og lave om på Packard, så den kommer til at hedde Windows 7 for eksempel. Det vil jeg ikke, så kan jeg bare cancel nu, og så hedder den stadig Packard. Så kan I tage Properties. Der er en, der hedder Usage, det vil sige, der kan I se, hvor meget jeg har brugt, og hvor meget der er ledigt, også i procenter deroppe. Så er der noget Partition Wizard, hvor I kan se, hvad system det er, eller hvad fil system det er. Og så er der noget med, hvor meget plads der er på, og sådan noget. Så kan jeg også få noget bootable CD herindefra. Det vil sige, I kan for eksempel Windows 8 ud på en CD, så I kan installere det på den nye partition. Der er noget, som vi har lavet, og så kommer den jo til at hedde og så kan I så få en Windows 8 derovre på. Men det skal jo være bootable for, at de kan gøre, og det kan man så lave en der på, som er. Så det er også meget fint. Men tusind tak for, at I så med. Her senere i dag, der vil jeg lave en video, hvor jeg lægger Windows 8 ud på den nye partition, som vi har lavet. Det ligger også link til nede i teksten nedenunder videoen. Altså til den video til Windows 8. Så vi ses.